Krøllestyling med hårologi. Start med at sprøjte curl booster i hele håret. Den giver pleje og strammer håret op. Derefter tager du hair glaze og fordeler rundt i hele håret. Den giver et rigtig godt hold til håret. Forser håret godt igennem og tilfør ekstra vand til din styling. Kram håret rigtig godt for at få en masse krøller frem. Derefter tager du en stor håndfuld mousse og fordeler i hele håret. Kram håret med et håndklæde og tilfør endnu en håndfuld mousse. Fyndtør håret indtil det er helt tørt. Det er meget vigtigt. Og til sidst klapper du cast ud af håret. Rigtig god fornøjelse.